Velkommen. Træd ind i et rum, hvor fantasi og virkelighed smelter sammen. Lad os tage dig med på en rejse. Hvert stop på rejsen vil give dig mulighed for at opdage H.C. Andersens eventyr fra en ny side med nye sanser. Hvert stop repræsenterer værdiord. Kan du se dem for dig? Tag dig tid, vær nysgerrig og lad eventyrene komme til live omkring dig. Den standhaftige tinsoldat. Forestil dig den lille tinsoldat, stående urokkelig i sit mod og kærlighed trods storme og farer. Lad hans udholdenhed minde dig om styrken i aldrig at give op. Grantræet. Hør suset fra skovens grantræer og mærk træets længsel efter noget større. Glem ikke at værdsætte de små øjeblikke, for de er livets sande skatte. Den grimme ælling. Følg ællingen gennem den kolde dam og ind i en verden fyldt med hån, indtil transformationens øjeblik, hvor den opdager sin skønhed. Her træder du også ind i spejlsalen. Se dig selv forvandle dig, og husk, at indre styrke kan forvandle mørke stunder til lys. Snemanden. Mærk vinterens frost og hør knirken af sne, mens snemanden længes efter varme og kærlighed. Hans historie minder os om, at selv kortvarige ønsker kan bringe glæde. Stoppenålen. Træd ind i stoppenålens univers, hvor stolthed og forfængelighed bliver til en morsom lektion. Lad eventyret vise dig, at ydmyghed kan give større glans end nogen pragt. Velkommen til sansestationerne. Mærk i boksene og føl eventyrenes sanser. Kan du gætte, hvilket eventyr der er hvad? Du er nu nået til slutningen af rejsen. Her kan du hænge dit eget papirklip op, skriv en ting, du er særlig glad for, og mærk fællesskabet, når du læser andres glæder. Tak fordi du var med på denne rejse. Vi håber, du tager noget af magien med dig videre.